Hej alle sammen og velkommen til denne video. I denne video der skal vi kigge på, hvordan vi med Vim editoren kan editere tekstfiler, som vi kan lave til HTML-filer. Vi skal også kigge på i den video, hvordan vi med et bash-script kan oprette en HTML-skabelon, som vi hurtigt kan udarbejde en HTML-side af. Og for at komme i gang med denne video, synes jeg bare, at vi skulle springe direkte ud i det. Og det første, jeg synes, vi skulle gøre, det er, at vi skulle kigge på, hvordan vi kan oprette en HTML-skabelon ved hjælp af få klik. Og det vi gør, det er, at jeg har allerede oprettet det her skript, som vi skal bruge. Og for at vi ligesom starter det her skript, så skal vi eksekvere det. Og det gør vi ved at skrive punktum, skråstreg og navnet på skriptet, som er HTML-skabelontest. Når vi så trykker enter, så kommer det her skript og spørger, hvad vores nye fil skal hedde. Og jeg vil gerne have, at min fil skal hedde index.html. Hvis jeg så kigger igen, så kan jeg så se, at vi nu har lavet en index.html-fil. Det næste vi så kan gøre, det er, at vi kan ved Vim editoren editere den her tekstfil. Og det gør vi ved, at vi skriver sudo mellemrum vim og så navnet på den fil, vi gerne vil editere. Hvis dette filnavn ikke fandtes i forvejen, så ville vi oprette et tomt dokument, som vi kunne skrive i. Men da denne her fil eksisterer i forvejen, så vil vi bare åbne den. Grunden til, at vi skriver sudo foran her, hvis nogen skulle undre sig over det, det er fordi, at vores rettigheder for den her fil er ejet af en anden gruppe og bruger end vores egen. Så derfor har vi brug for root-rettigheder til at gemme vores ændringer. Og det har noget at gøre med, hvordan Apache bruger HTML-sektionen til at vise hjemmesider. Men hvis vi trykker enter den her åbner, så kan vi så se, at vores bash-script har oprettet de her linjer for os, som jo er starten på mange HTML-dokumenter. Og det første vi kan gøre nu, når vi er inde i vores dokument her, det er, at vi kan gå fra vores mode, hvor vi bare kigger på, til at vi kan gå til det mode, hvor vi kan editere vores dokument. Og det gør vi på den måde ved, at vi trykker i. Du kan også se hernede i bunden af venstre skærm, at vores mode nu er rettet til insert mode. Og i insert mode, der kan vi jo som sagt editere vores dokument. Du rykker rundt i dokumentet ved hjælp af piltasterne, hvor du trykker op og ned og til højre og venstre. Der er ikke så meget lige det. Og så hvis du lægger mærke til det, så hernede i højre hjørne, der kan du se, at der står 7,7 i øjeblikket. Det betyder, det er, at vi er på linje 7, og på linje 7 er vi 7 karakterer inde i linjen. Det er sådan set rimelig hjælpsomt, når man har et debug på et eller andet program eller side, man har lavet, og den så kommer og viser en fejlmeddelelse. Fordi så viser den på, hvilken linje der er den her fejl, og så kan du hurtigt komme i gang med at rette fejlen. Men hvis vi prøver at rette lidt i det her, så kan vi fx gå ind her, og så kan vi slette test og skrive Vim tutorial. Udover det her, når vi retter ting, hvis vi hopper under en linje, så hvis vi trykker enter, kan vi rykke linjen ned, og hvis vi går ovenover linjen, så kan vi trykke backspace og rykke linjen op. Vi har også nogle små smarte funktioner til at komme rundt i vores tekst. Hvis du forlader editor mode ved at trykke escape, så kan du fx trykke O for at lave en ny linje under den linje du var på, og så ryger du automatisk ind i editor mode. Hvis vi går tilbage og forlader editor mode og går tilbage til det samme punkt, så kan du lave et stort O, og så laver du en ny linje ovenover den linje du var på og går ind i editor mode. Har vi også funktionen til, at vi kan lave et dollartegn, og så går vi til enden af den linje vi er på, og vi kan trykke 0, så kommer vi tilbage af begyndelsen af den linje vi er på. Det er nogle små hurtige tricks, som man kan bruge til at navigere rundt i ens tekst, som jeg finder meget hjælpsomt. Udover det, hvis vi gerne vil slette en hel linje, jamen så har vi også muligheden for det, uden at vi skal gå i editor mode, og gå tilbage til linjen, og så slette den. Det vi gør, det er, at vi hopper ud af editor mode, så vi bare er, hvor vi kan kigge, og så trykker vi D. Altså vi trykker D 2 gange. Og det gør, det er, at det sletter linjen. Hvis vi nu gerne vil slette mere end en linje, f.eks. vil vi slette 5 linjer, så trykker vi 5 DD.
Det er også et lille fif, som jeg bruger et par gange i løbet af dagen, når jeg skal slette indhold i filer. Og hvis I kigger herover i venstre side af skærmen, så kan I se, at der er de her blå tilter hele vejen ned. Det som de her tilter betyder, det er, at de betyder, at dokumentet ikke er længere ind til den første tilde. Det vil altså sige, at vores dokument er ikke længere end 7 linjer. Grunden til, at vi ser de her tilter, det er, det er fordi, at vores skærm er større end dokumentet. Og så derfor bliver den del af dokumentet, som der ikke er linjer på, repræsenteret af de her tilter her. Når vi gerne vil gemme vores arbejde, så har vi selvfølgelig mulighed for det. Og det vi gør, det er, at vi forlader editor mode, og så trykker vi Shift, kolon. Det I så kan se hernede i venstre hjørne, det er, at vores mode er nu i kolon mode, hvis man kan kalde det det. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Og så kan vi skrive W for at gemme vores arbejde. Vi kan skrive WQ for at gemme vores arbejde og quitte vores editor. Vi kan skrive Q for at quitte vores editor, hvis vi ikke har lavet ændringer i dokumentet. Hvis jeg for eksempel bare prøver at quitte det her dokument nu, så vil den fortælle mig, at jeg har ikke gemt mine ændringer, siden jeg lavede dem sidst, da jeg åbnede dokumentet. Hvis vi trykker Q udråbstegn, så laver vi det, der hedder et force quit. Et force quit, det bruger vi til, hvis vi har lavet ændringer i et dokument, som vi ikke vil gemme, som i det, jeg for eksempel har lavet nu. Så kan vi bruge den, hvorefter vi kommer ud af vores dokument. Og så kan vi åbne vores dokument igen ved den forudgående kommando, som vi havde, som er sudo vim index.html. Og så kommer vi tilbage, hvor vi startede, inden vi lavede ændringerne. Men altså Vim teksteditoren, det er en teksteditor, som der har rigtig mange funktioner. Og for at give et lille eksempel på nogle af de her funktioner, så har jeg fundet den her side her, som er Vim tips og tricks. Se om jeg kan få den højt nok op. Og det er, som I kan se her, som vi også kiggede på lige før, så har vi de her til at gemme vores arbejde og force quit vores arbejde. Også hernede, der har vi, det er så en ny ting, jeg ikke har vidst, som er kolon X, og så går vi ud af vores editor og gemmer vores ændringer. Der er også en hel sektion her for sig selv med, hvordan man navigerer rundt i ens dokument ved Vim teksteditor, og der er rigtig mange ting, man kan gøre. Jeg vil ønske, at jeg kunne alle de her ting, det vil gøre mit arbejde meget nemmere. Og inde på sektionen, hvor du ser den her video, der vil jeg lægge et link til den her hjemmeside, hvor du kan læse om alle de her tips og tricks, der er i Vim. Og der er virkelig nogle gode nogle her. Blandt andet til, hvordan du kan søge i dit dokument efter nøgleord, eller hvordan du kan gå direkte til en linje, når du åbner dokumentet. Så, men det var det for denne gang. Mit navn er Christian Ambæk, og jeg håber, at den her video har været informationsrig for dig.